Det er væltet ind i løbet af den sidste halve times tid, og den valgtilforordnede Christian og mig har talt op, og her kommer resultatet af snapvalget. Resultatet af snapvalget 2015 er... Og det betyder jo, at Anders Samuelsen er statsminister. Ja. Eller i hvert fald, at han vinder stort. Så tillykke til ham. Nu har resultatet fra snapvalget været en tur i mandatcomputeren, og ja, det ser så godt ud til blå blok, eller hvad kan man sige? Man kan konkludere, at Snapchat er et meget liberalt medie. I aften kl. 21 på DR3 får vi resultatet fra Gylling, som man måske kan regne lidt mere med.